Det, der skal ske i den her prank, er... Det er, at vi går op og spørger nogle folk, eller siger til nogle folk, at vores ven er fanget. Og så kommer trolden ud her og skræmmer dem. Stop! Stop! Hjælp! Hjælp! Stop! Og så har vi sat GoPro-kamera op. Vil I ikke hjælpe, om min ven han vil derind, men nu døren har sat sig i baglyset. Vi prøver lige at se. Det var... Jeg ved ikke rigtig, hvordan man råber. Nej, det ved vi heller ikke. Jeg prøver at gå ind i en af de der container, men så gik døren sådan lidt i klem. Altså, den er bare meget stolt, så vi må hjælpe ham her. Hive her. Og så får jeg hiv. Den er tæt.